Peter Dallov Fotografi har lavet bryllupsbøger som design siden 2003, hvor vi blev nordisk mester i den disciplin. Vi kommer på jeres store dag og laver billeder, for eksempel i parken. Vi kommer, hvor I vil have det. Vi kommer selvfølgelig også gerne i kirken, og i visse kirker må man filme under visen, og andre må man ikke, men når I kommer ud, må man i hvert fald gerne. Vi kommer også gerne i storbyerne. Vi kommer overalt i Danmark. Her er vi i Latinerkvarteret i København. Og her er vi inde i Indre By og ved Christiansborg og ved Rigsarkivet. Og vi kan også vise et eksempel her om fra noget, som er om aftenen ude ved Skuespilhuset. Billederne i sådan et album er designet og lavet sådan, at de fylder et helt opslag. Der er farvebilleder, og der er to indsatte billeder, der ligger ovenpå. Og vi har et eksempel med et sort-hvid og et farvebillede, og med to små billeder sat ind. Disse album er i dette her tilfælde 25x25 cm, det vil sige et helt opslag er 50 cm bredt. Her er vi ved sletten, og dette par havde reception. Der er billeder fra receptionen, der er billeder af familien. Når nu de har det pæne tøj på, hvorfor så ikke få taget familien? Vi kan også være med helt til og med brudevalsen. Her har vi et eksempel med et 30x30 cm album, det vil sige et helt opslag er 60 cm bredt. Luksusalbummet er denne her på 25x35 cm med metal forside og metal bagside med en række sort-hvide billeder der og et farvebillede på forsiden. Samme eksklusive indmad som i de andre album. Når man vælger denne løsning, så får man selv indflydelse på, hvilket opslag det skal være, og man kan vælge fra sådan en vifte, så man får det omslag, som passer til ens egen smag. For mere at vide på vores hjemmeside www.dallov.dk med formater og priser.